Giver du godt at fjerne det navn, eller jeg pømbander dig. Du har nøjagtigt 10 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5. Tak. En anden gang du udtaler mit navn herinde, så bliver du bandet permanent. Og jeg er fucking ligeglad, hvem du er. Faktisk gider jeg sgu ikke engang have dig herinde, farvel. Men vil du bare ved også, mig? Farvel med dig. Prøv at holde din kæft, ikke? Hvis du gør det ikke her til, så finder jeg dig, så smadrer jeg til dig ud for det. Fuck dig, Pace, dit fede svin, mand. Jeg smadrer dig. Hvor skal møge unge, mand? Prøv at fise hjem med dig eller et eller andet. Det har du. Prøv lige at sutte din egen pik, dit lille svin. Jeg tror, du skal være glæde dig til, at du ikke oplever mig sur. Du er da sur. Ved du hvad, du skal fandme ikke fortælle mig, hvad jeg er, for nu bliver jeg sur på dig. Pisse ud. Du kan bare finde en anden server at spille på, hvis du ikke kan tåle lugten af bageriet. Jeg bliver ikke sur. Dig der bliver sur over computerspil. Forsvind fra serveren af, for ellers så Jeppe er der på vej. Farvel med dig, du. Herinde, ikke udsigt, der sidder rigtig mange, som rent faktisk slet ikke synes, du er særlig sjov. Der er ikke nogen af jer, der er særlig sjov. I må virkelig have et kedeligt liv, mand. Hvad med at tage en uddannelse? Kom lidt i gang med at producere din hjernekapacitet til at være noget, der kan bruges til den danske samfund, i stedet for at du opfører dig som et lille lortebarn. Du må virkelig være seriøst tabt bag en vogn. Jeg fatter dig ikke. Altså, din intelligenthed, den er ikke særlig stor, for du kan ikke engang nå at følge med talemæssigt, mand. Du sidder bare, jøp, ikke også? Kom nu ind i kampen, knægt. Ikke? Så der er ikke her, du kan få lov til at være nogensinde. Tror du? Ligegyldigt hvor meget du end forandrer dig igennem dit liv, så vil du altid være fjolset. Fuck, mand, jeg kan Du vil aktivere altid det være her. fjolset. Sur? Jeg er ikke sur. Jeg er faktisk nok noget af det mest glade menneske. Ved du hvad, det er fordi du tror det. Du ved ikke. Du tror. Hvis du er en lille myre, Det lyder som en du er en myre i det danske samfund. Og ved du hvad, så kunne jeg træde på dig, hvis du kommer ned. Du kender min adresse. Mød op. Kommer ned. Så skal du få en røvfuld, knægt. Det sekund, der Se en røvfuld, som din mor og far aldrig nogensinde vil give dig. det sekund, der så vi så finder ud af lidt, hvad Jeg det er er, da så kommer ligeglad. med Om din far er død, så kan du måske være, at du kunne have fået en anden far på en anden måde. Måske lidt mere voksenrelateret. Men du må... Hold kæft, du er... Okay, prøv lige at stoppe med det der wallhack. Hold nu din kæft, du er wallhack. Hold du er wallhack, mand. Så lad mig sige, alle hacker hele tiden. Vi hacker altså ikke kun det. Nej, men ham der Lexi kak. Prøv lige at stoppe med det fucking V. Det der fucking ulækkert. Hold kæft, Hvorfor kører du midt i mit 04? Ja, det er fordi han ændrer navn til alle. Hvorfor er I så dårlige? Hvorfor er du så klar? Det var dig, der er dårlig og ikke få lov at spille det her. Det har jeg kraftedet med. Har du kraftet Jeg har kraftet med det rødt dig, ikke? Og du fucking hacker. Du kraftet sikkert med en klubbe, lige spiller i CA. Du giver stor cancer, mand. Fuck, hvis jeg kom der. Det er samme. Det er god, det er sound. Wow, du vidste jo bare, at jeg var der. Jeg ser dig ikke, og han snyde ting, ikke? Kan du se en hacker, ikke? Det er Det er sgu da tydeligt. Jeg har selv prøvet det. Jeg ved, hvordan den er hacker. Jeg har selv haft hacker før. Ja, din mor har haft hack. Det navn, eller motherfucking tilkalder ejeren, og hvem ved jeg. Fuck af, mand. Hvorfor skal jeg gå galt? Op her, dig. Du sagde navn. Ja, det. Hvor var du sur? Det der pisse gider fandme ikke. Jeg tilkalder snart natten, hvis du ikke skifter det fucking navn. Jeg har ikke taget, du har taget mit navn. Hold din fede kæft, eller jeg Du har taget mit navn. Jeg kan fandme godt sige det, så snart jeg får admin, så bander jeg dig. Hvorfor det? Tag mit navn. Ja, jeg tror sikkert, jeg henter lige admin. Nej, du... I don't joke. My father is a friend with the fanatics leader, and this leader can say to Steam, you're a hacker. So you can trust me or not, but you're gonna have a weapon. So Aimbot! Han er aimbot! Han har fucking aim på. Han er aim! Fuck, det er ikke meget,
Smid ham ud, mand! Smid ham ud! Det er jo ikke ramt. Det er jo ikke ramt. Det er bare ikke... Næste gang du blokker 999, så får du band i 10 minutter. Jeg giver ikke at se på det. Kasper, smut for serveren. Hey, gå nu for helvede, mand. Du er ikke velkommen på den her server. Smut. Find et andet sted at være. Hey.